I februar 1915 blev to luftskibe sendt ud for at rekognoscere, og de skulle se, om kysten var klar for en meget mærkelig ekspedition. Man kan møde sønderjyder de mest uventede steder i Første Verdenskrig. Museumsinspektør og historiker René Rasmussen fra Museum Sønderjylland afslører nogle af sønderjydernes utrolige tilstedeværelser under Første Verdenskrig. Bag historierne gemmer der sig en sønderjyde, der har efterladt sit aftryk på verdenshistorien. I dette spændende foredrag udfolder museumsinspektøren René en vifte af fortællinger om nogle af de 35.000 sønderjyder, der deltog i krigen, og de ekstraordinære steder, som krigen førte dem til. Mærk historiens vingesus og få indblik i sønderjydernes episke rejse gennem verdenskrigens tumult. Men jeg vil gerne begynde med en historie om, hvordan det gik til, da DSB overtog jernbanedriften i Sønderjylland efter genforeningen. Da DSB overtog jernbanedriften, fortsatte en del af det personale, der havde været der i den tyske tid. De skulle igennem en formel ansættelsesprocedure med samtaler osv., inden de eventuelt kunne fortsætte. Og Johannes Buchholz, det er den her mundre mand, vi kan se på billedet heroppe, han har skrevet det enkle og smukke digt på Tondon station. Han var dansk embedsmand og var med i den proces. Og han har blandt andet fortalt om, hvordan en af samtalerne foregik. Han fortæller, en efter en kom de tyske funktionærer ind. De var i deres bedste uniformer. Et skema blev udfyldt for, at man kunne bedømme vedkommendes tidligere funktion. Og hvad har de så været? Spurgte vi en. Ja, sidst har jeg jo egentlig været stationsforstander. Nå, hvor da? Ja, i Jerusalem, svarede manden. Han havde altså gjort krigstjeneste i Palæstina. 80% af alle mænd, sønderjyske mænd mellem 17 og 45 år, havde gjort krigstjeneste under 1. verdenskrig. De havde gjort krigstjeneste alle mulige steder, og mange af dem havde været ude for lidt af hvert. Vi kan bruge de data, vi har samlet, og de data, vi har samlet ind, til at give et fingerpeg om, hvor de sønderjyske soldater var henne. Vi ved langt hen ad vejen som et minimum, hvor mange af dem døde. Det vil sige enten, hvor de faldt, eller hvor de døde af deres kvæstelser på et lazaret, eller et hospital, eller lignende. Og jeg vil gerne understrege, at det her kort skal tages med alle tænkelige forbehold. For det første er det langt fra alle sønderjyder, vi kender dødsstedet på. For det andet er stednavnene, hvis de der overhovedet er angivet i kirkebøgerne eller i dødsbiregistrene, nogle gange stadig fuldstændig malabarisk, og navnlig de østeuropæiske stednavne kræver det ret meget arbejde at stedfeste i dag. Vi skal nok også regne med, at der er langt flere faldende sønderjyder på østfronten, end dem, man ser her. Og for det tredje, når man kører sådan nogle stednavne ind i Google Maps, så tager Google Maps bare det første og det bedste stednavn, det støder på og plotter det ind. Og det er tit forkert. Det er jo så helt åbenlyst tilfældet for Frankrigs vedkommende. Der er mange franske byer og landsbyer, der hedder det samme, og vi har slet ikke haft tid eller mulighed for, eller økonomi, til at kontrollere alle data. Der ligger en stor opgave at vente på, at der er nogen, der skulle få lyst til at finansiere den. Men som sagt, med alle de forbehold nævnt, er det jo tydeligt at se, hvor der var flest sønderjyder i 1. verdenskrig. Eller i mindste, hvor det var farligst at være. Det var på Vestfronten, det var i Belgien, det var i Frankrig. Østfronten blev regnet for at være et mindre farligt sted end Vestfronten. Det var som bekendt helt anderledes under 2. verdenskrig. Men det, at Østfronten var mindre farlig end Vestfronten, betød jo ikke, at den var ufarlig. Men det fik den konsekvens, at den tyske hær typisk sendte regimenter med lidt ældre mandskab over østpå. Det var sådan typisk landeværnsregimenter med mænd over 32, sådan familiefædre med kone og børn derhjemme, og de var mindre tilbøjelige til at tage chancer end en unge mænd på 20-21 år. Hvis vi zoomer sådan lidt ud, så kan vi jo se, at der også er faldende sønderjyder i Afrika og i Sydatlanten. Der er også sønderjyder, der døde i Stillehavet og i Nordamerika, og så naturligvis i krigsfangelejrene i Sibirien. Men langt de fleste falder i Europa. I mit foredrag i aften vil jeg forsøge på at komme så vidt omkring i verden som muligt. For det sidste gang, der handlede det rigtig meget om Vestfronten. Men i aften vil jeg prøve på at hæve blikket en smule ud over skyttegravene i Nordfrankrig
og Belgien. De fleste af jer vil nok huske filmen Forrest Gump fra 1994. Her har filmens hovedperson sådan en særlig evne til at være der og opleve det, eller være der og opleve det, når det sker, når der sker de vigtige begivenheder i USA's historie. Og på den måde fortæller filmen USA's historie ved at fortælle Forrest Gumps historie. Og det er lidt det samme greb, vi har brugt i vores store særudstilling om sønderjyder i 1. verdenskrig. Altså bortset fra, at vi ikke har én hovedperson, men vi har mange hovedpersoner, som vi oplever krigen igennem. Hvis I ikke har set udstillingen endnu, så synes jeg, I skulle tage og se den, og I må gerne tage noget familie med. Men lad os tage et af de spørgsmål, som jeg får ret tit. Var der sønderjyder med, der oplevede julefreden? Ja. Og hvad er julefreden egentlig for noget? Som jeg fortalte sidst, så lå skyttegravene ofte så tæt, at soldaterne kunne høre hinanden på tværs af ingenmandsland. Og juleaften 1914 sang tyske soldater julesange i deres skyttegrave. Englænderne, der jo først fejrer jul den 25., svarede igen med også at synge julesange. Nogle sange kunne de jo synge sammen. Stille Nacht og Silent Night går jo på den samme melodi. Da de havde sunget sange for hinanden et stykke tid, var der en tysk soldat, der kravlede op over kanten, tog en lygte og et hvidt parlamentærflag og bevægede sig over til britterne. Det skete flere steder på fronten i Belgien. Og spontant mødtes soldaterne så i mørket i ingenmandsland. De udvekslede smågaver, de viste hinanden fotos af deres familier, og de spillede en fodboldkamp imod hinanden. Sådan en optrin fandt sted flere steder på Vestfronten i julen 1914. Og jeg bliver ret tit spurgt, var der også sønderjyder, der oplevede det. Jeg har fundet et par eksempler, men vi har uden tvivl flere i vores arkiv, hvis man da ellers engang fik tid til at kigge ordentligt efter. Hans Schmidt fra Døstrup, der hørte til regiment 84, fortæller for eksempel. Det var ved Moulon. Der havde vi Moulon igen. Der lå rigtig mange sønderjyder der. Det var ved Moulon. Vi havde ved vort kompagni en ung mand fra Tønder, der var kommis ved E.M. Christensen, og han kunne spejke lidt fransk. Da det led mod aften, kravlede han op ad graven, at vi se, om han kunne lokke en fransk mand fra den modsatte side frem, og derfor brokkede han lidt af sig på det franske sprog, men højt nok, så det kunne høres derovre. Der kom også en op, og lidt hen imod ham, hvorefter de enede sig om at møde hinanden på halvvejen. Det gjorde de så. Gav hinanden hånden og sagde, glædelig jul. Og Hans Schmidt fortsætter, det var et vidunderligt vejr med måneskin, og afstanden mellem gravene var cirka 30 meter. Hvor man, Brodersen hed han, havde nogle cigaretter at byde på, men franskmanden var ilde berørt af, at han ikke kunne gøre gengæld. Det havde han slet ikke haft i tankerne. Men så enedes de om at mødes igen vel ved 7-tiden, altså lidt længere hen på aftenen. Alt imens de parlamenterede, lød det over fra den franske side, men på tysk, «Schert euch zurück, ihr beiden!» Og så måtte de jo afsted igen og opgive deres forhævne. Der var jo en stilhed hele juleaften indtil kl. 12 midnat, da den blev brudt af en salve fra franskmændene, og 20 minutter senere fik de en lignende hilsen fra vores side, og dermed var julefreden brudt. Altså franskmændene var en hel del mindre tilbøjelige til at fraternisere med tyskerne, end englænderne var. Men det var jo også deres land, der var blevet invaderet. Jeg vil lige runde den her beretning af om julefreden med en helt utrolig historie, som jeg støttede på for nogle år siden. Jeg fik en lydoptagelse fra en koncert med den her amerikanske musiker, John McCutcheon. Han havde i 1984, i anledning af 70-året, for julefreden skrevet en sang, Christmas in the Trenches, altså jul i skyttegravene, som handlede om julefreden, og den blev et kæmpe hit. Det var jo lige midt i 1980'erne, altså på den kolde krigs højdepunkt, og alle mennesker længtes vist efter fred. Han optrådte på Tønder Festival i 1986, hvor han spillede sangen, og så skete der noget meget, meget mærkeligt, som han altså fortalte fra scenen til en anden koncert nogle år senere. Og jeg har fået lydoptagelsen af Allan Glitgaard, der i mange år var studievært eller programvært ved en udsendelse på Danmarks Radio. Og på lydoptagelsen står McCutcheon på en scene i Amerika og fortæller, hvordan han spillede på en festival in a little town in Denmark called Tønder.
Og han fortæller, hvordan der midt under koncerten kom en 3-4 meget gamle mænd, triste op af gulvet mellem stolerækkerne, og stillede sig lige foran scenen, lyttede i tavshed og vendte omkring og gik, da han var færdig med sangen. Og på Tunnelfestival er kunstnerne tit, de optræder tit flere gange, og næste aften spillede han igen, og igen kom de her 3-4 gamle mænd tristende op af midtergangen for at lytte. Men da de drejede omkring, så sprang han resolut ned fra scenen inden han skulle videre med det næste nummer, og løb efter dem. Og han fik den stoppet og spurgt, hvad det handlede om. Og så fik han historien fra en af dem, der sagde, at han havde været tysk soldat i 1914 og havde oplevet julefreden. Det synes jeg er en vanvittig historie. Nu er jeg selv gammel musiker, så jeg ved godt, at man ikke skal tro på alt det, der bliver sagt fra scenen mellem numrene. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, om det måske var Brodersen, komien fra E.M. Christensen, der var mødt op for at mindes den begivenhed, jeg lige har fortalt om. Det finder jeg nok aldrig ud af. Til gengæld har vi talrige beretninger og vidnesbyrd om fraternisering på Østfronten, og vi har endda rigtig, rigtig mange fotos af begivenheden, hvordan tyske og russiske soldater mødes i ingenmandsland. Her er det et foto fra en hel billedserie, der viser tyske og russiske soldater, der mødes midt ude i ingenmandsland i 1917. Det er fotos fra Sønderjylland, Andreas Jens Lorentzen fra Felsted, fotos vi har i vores samling i arkivet. Navnlig omkring påsketid. Altså russerne fejrer jo jul på et helt andet tidspunkt, end vi gør, men der er sådan, på Østfronten, der er der faktisk temmelig mange beretninger om, hvordan man godt kan mødes og holde fred sådan i større skala. På Vestfronten er det som regel mindre skala, men det forekommer faktisk oftere, end man skulle tro. Vi har også et eksempel fra bogen I Ildlinjen, som nogle af jer allerede har læst, har lige fået at vide. Brodersen fortæller om, hvordan, altså H.C. Brodersen, det er en anden Brodersen, fortæller om, hvordan de i 1916 får etableret en meget lokal våbenhvile med nogle franskmænd, der ligger lige overfor. De bytter brød og tobak og mødes også i hinandens sabber og prøver at tale med hinanden. Brodersen fortæller, underholdningen blev ført med fingre og tegnsprog og med enkelte tillærte brokker af hinandens sprog, og det gik udmærket. Alle var vi enige om, at krigen var en grand malheur, og at le grand capitaliste var skyld i det hele. Det var der kun én mening om, og den blev yderligere understreget ved, at vi på ordet kapitalist slog os på lommen, og ved en betegnende bevægelse hen over halsen opnåede tilslutning til meningen om, hvad vi mente, der skulle ske med dem. Så man kan jo godt forstå på samtalen her, at officererne ikke var alt for begejstrede for den fraternisering med fjenden. Det kunne jo ende i den rene revolution. Og det er også en af grundene til, at enhederne meget tit de bliver flyttet hele tiden. Krigen endte jo også i en række revolutioner, først i Rusland og siden også i Tyskland, men det kommer vi tilbage til. Revolutionen i Tyskland udsprang fra den tyske marine. Tyskland havde siden 1898 opbygget en gigantisk marine. Så stor var den blevet, at den ikke længere kunne være i Kiel og Wilhelmshaven. Og derfor blev der bygget en skibsartilleriskole her i Sønderborg. Skibene fra Sønderborg forlod byen allerede, da der i slutningen af juli 1914 blev erklæret truende krigsfare. Så var det om at stå ud af havnene i en fart. Og det skete i de aller sidste dage i juli 1914. Vi ser her SMS Augsburg, hedder den. Augsburg, der forlader Sønderborg. Den står ude i Østersøen her, i uge igennem et slotskaf, som det også hed dengang, og som det stadigvæk kaldes den dag i dag. Vi sidder jo lige her på slottet, lige bagved, og er til foredrag. Og det er jo egentlig mærkeligt, for hvis vi havde befundet os i de her lokaler den 30. juli 1914, og var gået hen og kigget ud af vinduet, så havde vi kunne se, hvordan Augsburg forlod havnen her i Sønderborg. Så tæt er krigen faktisk på, ikke? Det er mærkeligt at tænke på. Augsburg stod i Østersøen og indledte krigen på Østfronten ved at lægge miner ud for havnebyen Libau, der ligger i Letland. Det var dengang en del af Tsarens Rusland. Men der var tyske krigsskibe, der var meget længere væk end Letland.
Og dem skal det handle om nu. Christian Stykler fra Rørkær ved Tønder. Og vi har en slægtning til Christian Stykler siddende her i lige derovre, ja. Så nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Christian Stykler fra Rørkær. Han var fyrbøder på den lette krydser SMS Dresden. Det var vel nærmest et slags søsterskib til Augsburg, som vi lige har set sejle forbi hernede foran slottet. Han var uddannet i kleinsmed, og han var lige tiltrådt sin værnepligt året før krigsudbruddet. Han blev så fyrbøder og skulle skovle kul til maskinerne på Dresden. Da krigen brød ud, befandt Dresden sig ved Mexico. De tyske krydsere skulle varetage det tyske kejserriges interesser overalt på jordkloden, og i Mexico var der udbrudt revolution igen. Den siddende præsident blev nedkæmpet af oprørerne, og Dresden tog nu den detroniserede præsident med til eksil på Jamaica. Det var lige i slutningen af juli 1914, når Stykler fortæller i sine erindringer om, hvordan de mærkede en forandret stemning i havnen. Navnlig lagde de mærke til, at de britiske krigsskibe, der befandt sig i området, var meget omhyggelige med at sørge for at holde dampen oppe, når Dresden sejlede, og de blev fuldt diskret af britiske krydsere, hvor de end sejlede hen. Altså i havnene havde man jo før i tiden godt kunne mødes tyske og britiske marinere, matroser sammen, drukket en øl, men nu var stemningen forandret. For hvis krigen skulle bryde ud, så var det jo den engelske flådes opgave at sørge for at nedkæmpe alle tyske overfladeskibe så hurtigt som overhovedet muligt. Englænderne kunne jo ikke have, at der sejlede tyske krydsere rundt og forstyrrede deres handel og troppetransporter. Dresden lagde til på den danske ø St. Thomas for at bunkre kul og fylde godt op med kul, og så sneg den sig i mørket afsted, skiftede kurs og sejlede pludselig med fuld fart, og så lykkedes det at slippe væk fra englænderne i ly af natten. Og i de samme dage brød krigen ud i Europa. Dresden var nu både jæger og jaget. Den skulle visitere og om nødvendigt sænke fjendtlige handelsskibe, men den skulle samtidig undgå at komme i kamp med en overlegen modstander. De første priser, den tog, var ved Trinidad. Der ligger altså også en Trinidad dernede. Og det foregik efter alle internationale regler og konventioner. Handelsskibet blev holdt an. Der blev sendt marinesoldater ombord for at undersøge skibets last, og da det var konstateret, at det var materiel, det var en engelsk fragter, og det var materiel beregnet til krigsførelsen, jamen så blev besætningen forløbigt taget ombord på Dresden. Det var alt sammen helt efter bogen. Sådan skulle det foregå. Det engelske handelsskib blev så sænket med kanonskud. Normalt ville man spare på granaterne og torpedoerne, og så sænke sådan et skib med en sprængladning. Men skibsartilleristerne havde brug for at øve sig i skarpskydning. Det kunne snart være nødvendigt nok. Christian Stykler fortæller også, hvordan Dresdens mandskab stod på dækket og jublede og hyldede, når granaterne ramte deres mål. Men da det begyndte at synke, så blev de alle sammen tavse. For det kunne meget vel ende på samme måde for dem. Dresden fik ordre på at slutte sig til den tyske stillehavseskadre, der havde forladt Tsingtao straks ved krigsudbruddet. Det er også en spændende historie, men den må I vente med at få til en anden god gang. Det var en meget stærk eskadre med flere svære krydser imellem, og den var under kommando af admiral Graf von Spee. Og den 1. november 1914 kom den tyske eskadre i kamp med en britisk eskadre ved Coronel ude for Chile. Og det endte med en knusende tysk sejr. Den britiske eskadre blev så godt som udslettet, mens tyskerne kun havde et par såret. De tyske skibsartillerister de skød godt, men de har også ladt at skyde her i Sønderborg. Det var det første britiske nederlag til søs siden Napoleonskrigene. Det blev de selvfølgelig temmelig sure over. Og lige så lidt, som de kunne have von Spee til at sejle rundt, de kunne ikke lade det siddende på sig, og de kunne heller ikke have von Spees eskadre til at sejle rundt og gøre hele stille og have usikker. Det duer jo ikke. Så de udrustede en eskadre med slagkrydsere og sendte dem sydpå. Og slagkrydsere,
det er altså virkelig de tunge drenge. Dresden havde for eksempel 10,5 cm kanoner. De skyder med granater, der vejer sådan cirka 30 kilo. Det er rigeligt til at sænke et handelsskib. Men briterne, slagkrydserne, de havde kanoner. 30,5 cm kanoner. De skyder med granater, der vejer 400 kilo. Og så kan de sejle sindssygt hurtigt. 26,5 knop. Det er 49 km i timen. Og det er lige så hurtigt, som jeg kunne køre på min udbåd og knallert tilbage i 80'erne. Og det er altså hurtigt. Til søs. Admiral von Spee havde brug for damp på kedlerne. Kul for at få damp på kedlerne til sine maskiner, og de er umættelige. Og efterhånden som det ene tyske støttepunkt efter det andet blev erobret, så var der ikke så meget at gøre end at forsøge at stjæle kul fra briterne. Og briterne, de har og havde en flådebase på Falklandsøerne, og der er masser af kul. Og hvis tyskerne nu kom med en hel eskadre, så kunne de måske overvælde briterne og foretage et raid og hugge deres kul. Det var i hvert fald planen. Der var timet og tilrettelagt, der var intet, der kunne gå galt. Men da von Spees eskadre ankom til Falklandsøerne, der var de britiske slagkrydsere lige ankommet. Og de lå med dampen oppe. Port Stanley var altså fyldt med englændere, og tyskerne vendte skyndsomt omkring. Men det var for sent, englænderne havde fået øje på dem, og så satte jagten ind. De tyske skibe sejlede for fuld damp for at slippe væk. De hurtigste kan sejle 3-24 knop, de langsomste ikke ret meget mere end 20. Britterne kan sejle 26. Så enhver kan jo regne ud, at det er et spørgsmål om tid, før de vil blive indhentet. Det er som at se en flok gnuer, der bliver forfulgt af en flok løver på den afrikanske savanne. Men hvis man vil overleve som gnu, der bliver forfulgt af løver, så er det ikke altid nødvendigt at være hurtigere end løverne. Man skal bare være hurtigere end de andre gnuer. Og det var Dresden. Lige så stille trak den fra de andre tyske skibe, Dresden sejlede på fuld damp, og når måske op 3-24, måske endda 25-26 knop. Det er Christian Støklers opgave at smøre den maskine, der skaber kunstig træk, altså den maskine, der puster til gløderne under kedlerne, så der kan komme mere damp på. Og han har nogle fuldstændig vanvittige beskrivelser af, hvordan det ser ud i maskinrummet og i kulbunkerne, mens hans kammerater skovler kul på, som gjaldt det selve livet. Og det er lige akkurat også det, det gør. Von Spee må indse, at han ikke kan slippe væk, og så beslutter han, at hans flagskib Scharnhorst og den anden svære krydser, lidt tungere, de har lidt mere mumf end Dresden, Gneisenau hedder den anden, de skal gå omkring og så gå på rand af den feind. Så det gør de, men de har ingen chance. Hele von Spees eskadre bliver udslettet, og Dresden undslipper som det eneste skib. Er der sønderjøder med på von Spees andre skibe? Ja, selvfølgelig er der det. Von Spee var jo forresten selv født i København, men det kvalificerer naturligvis ikke til at være sønderjyde, det er klart. Men vi kan se navnene på 12 sønderjyder her, som vi med sikkerhed ved gik ned med de tre af von Spees skibe. Jeg ved desværre ikke, om der var nogen, der overlevede, men det var der ikke mange, der gjorde. Dresden fortsatte sin flugt gennem flere dage. Skibet sejlede for fuld damp, men så slap så endelig væk til sidst. Og det skjulte sig så i skærgården hernede i ildlandet ved Sydamerikas sydspids. Og i begyndelsen af 1915 titter det sig frem igen og begynder at føre kaperkrig på ny. Men skæbnen indhenter Dresden i marts 1915. Det er fuldstændig, altså kedlerne kan ikke mere, det er ved at være helt slidt ned. Så det søger neutral chilensk havn på øen Mas a Tierra. Og det er jo den ø, som den britiske sømand, der dannede forbillede for Robinson Crusoe, Daniel Defoes roman, opholdt sig i mange, mange år. Der ender turen for Dresden. Den bliver sænket af en britisk eskadre i chilensk havn. Det er jo ganske vist imod enhver international traktat, men det ser englænderne stort på. De skyder først og spørger bagefter. Christian Støckler overlever. Det gør den her gris også. Da britterne har sænket Dresden, så opdager de en levende gris, der svømmer omkring. Tyskerne har jo selvfølgelig proviant med, og
den skal helst kunne holde sig. Og den bedste måde at få kød til at holde sig frisk på, det er ved at holde det i live. Så nu ligger grisen der og svømmer i vandskorpen, og briterne fisker den op og tager den ombord som en slags maskot. De giver den navnet Tirpitz, efter den tyske marineminister. Og da Tirpitz dør midt af dagen, da bliver dens hoved konserveret og monteret på en plade, ligesom et jagttrofæ. Man kan se den i udstillingerne på Imperial War Museum i London. Jeg har selv set den, da jeg besøgte museet for nogle år siden. Ja, ja. De har også fine ting i deres samlinger. Det er ikke kun os, der har det. Stykler selv, det er ham, der står her, tilbragte de følgende 4 år i chilensk krigsfangenskab. Vi ser ham her sammen med sine kammerater. De sidder på øen Kirikina og bygger et helt samfund. Stykler er jo kleinsmed, så han får til opgave at smide den her egekrans til minde om hans faldende kammerater. Jeg har været i kontakt med en chilensk historiker, der er ved at skrive en bog om fangeøen Kirikina. Og han fortæller mig, at kransen findes endnu. Det er jo lidt sjovt at tænke på. Og jeg er nødt til at fortælle den sidste historie fra Stillehavet, og det er den tyske hjælpekrydser Kormoran. Der er jo flere sønderjyder ombord, og en af dem er fra Haderslev. Og jeg har ikke lige haft tid til at... Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Jeg har ikke haft tid til at slå op i vores arkiv. Vi har sagen liggende i vores arkiv. Men historien den er for god til ikke at fortælle. Sømanden fra Haderslev, han er ombord på Kormoran, som gør Stillehavet usikker. Det er en ombygget passagerdamper. Den har fået et par kanoner monteret på dækket, og så er den jo farlig nok for handelsskibe. Men der er jo ikke meget værd i kamp mod andre, eller mod rigtige krigsskibe. Så det er også derfor, den skyndte sig at søge neutral havn på den amerikanske ø Guam, da den pludselig havde den japanske flåde i hælene. USA var neutralt på det tidspunkt, så kunne man lade sig internere. Og det kan godt være, at englænderne var lidt ligeglade med at gøre chilenerne sure ved at beskyde et tysk skib i neutral chilensk havn. Men det er altså en anden sag, når havnen er amerikansk. Og japanerne skulle i hvert fald ikke nyde noget af at gøre amerikanerne sure i bøtten. Det ville da ikke komme noget godt ud af. Nå, så ligger Kormoran jo der og kukulurer, mens japanerne patruljerer rundt udenfor. Så de kan ikke rigtig komme ud. Og i april 1917 indtræder USA så i krigen. Så er det slut med freden. De tyske matroser skal interneres som krigsfanger, og amerikanske soldater går ombord på Kormoran for at tage dem med som fanger. Og hvem er så den første amerikanske soldat, som vores ven fra Haderslev får øje på, da han kommer ned af lejderen til lastrummet? Tja, det er simpelthen hans barndomskammerat hjemme fra Harsle. Hans familie var udvandret til USA nogle år før krigen, og nu var han altså blevet amerikansk soldat. Næh, du hej, spørger den ene den anden. Ja, det var han da. Nå, hvad laver du da? Jeg skal tage dig til fangen. Nå. Ja, så måtte han jo følge med jo. Det var ligesom dengang, de var drenge. Ja. Så de to sønderjyske barndomskammerater er havnet på hver sin side af den her konflikt, og de mødes på Guam midt i Stillehavet. Det er da fuldstændig vanvittigt. Og som jeg siger, det skal nok vise sig, at der er en sønderjyde et eller andet sted, bare man kigger godt nok efter. Vi skal lige forbi ubådene også. I 1914 er ubåde et helt nyt våben, og ingen ved præcis, hvad man egentlig skal bruge det til. Men tyskerne opdager ret hurtigt, at det er et meget effektivt våben, når det er udstyret med torpedoer, som også er en ret ny opfindelse. Allerede i august 1914 lykkedes det en tysk ubåd at sænke 3 britiske krydsere i kanalen, inden de overhovedet opdager, hvad der har ramt dem. De første tyske ubåde er petroleumsdrevne, og det er slet ikke meningen, at de skal bevæge sig ret langt væk fra de tyske kyster. Men den aller første tyske ubåd, der overhovedet bliver sænket i hele første verdenskrig, det er U-15. Og den bliver vædret nord fra Skotland af en engelsk krydser. Og der er, naturligvis, fristes man til at sige, en sønderjyde med ombord. Nemlig Nikolaj Hansen Wolf fra Egernsund. Som I også lige har hørt, så lykkedes det ret hurtigt Royal Navy at nedkæmpe de tyske overfladeskibe på verdenshavene. I foråret 1915 var der kun én tilbage, nemlig SMS Königsberg, og den var spadet godt og grundigt inde i Rufiji-flodens delta nede i tysk Østafrika. Så den havde man ret godt styr på. Den vender vi tilbage til. Men ubådene kom til at spille en
helt afgørende rolle for den blokadekrig, som tyskerne indledte mod de britiske øer. Når det ikke kunne lade sig gøre at komme i lag med fjenden over havoverfladen, så kunne man forsøge under. Det er næsten som et ekko af begivenhederne i skyttegravene på Vestfronten. Der er faktisk temmelig mange sønderjyder i det tyske ubådsvåben, når man sådan kigger efter. Og her ligger der også en bog og venter på at blive skrevet. Og det skulle jeg da gerne gøre, hvis jeg engang fik tid til det. Og en af dem, det er Christian Bruun. Han er fra Hjortkær, så vidt jeg husker. Og han er telegrafist ombord på U-49. Det er en moderne ubåd med dieselmotorer til brug på overfladen og elmotor til brug i neddykket tilstand. Der findes en hel serie af fotos fra Christian Bruun. Og de viser, hvordan ubådskrigen foregår. Det her er en billedserie, der viser sænkningen af et handelsskib. Vi ser, hvordan skibet bliver præget og bragt. Vi kan se, at ubåden har vi lige her, ikke? Og så bliver det præget og bragt til standsning. Så går tyske marinere ombord for at undersøge skibet for kontrabande. De har tilsyneladende ulovlig last ombord, så besætningen tvinges i bådene. Der er jo ikke plads til at tage besætningen ombord på en ubåd, sådan som der er på en krydser. Så man er nødt til at lade dem gå i bådene. Når skibet så er tømt, og tyskerne de tager jo de ting, de kan bruge, og der er nu lige plads til, så bliver handelsskibet sænket. Det kan ske med en sprængladning, eller med kanonskud, eller med en torpedo. Torpedoen vil man dog helst gemme til de større handelsskibe, eller orlogsskibe. Ja, og så synker skibet jo. Og ubåden kan vende hjem efter et veloverstået togt. I princippet. For dødeligheden er ekstremt høj blandt ubådsbesætninger. Og det er langt, langt farligere at sidde i en ubåd, end det er at sidde i en skyttegrav. Det er også farligt af den grund, at handelsskibene kan jo gøre modstand. De kan prøve på at vædre en ubåd, og britterne udstyrer lige frem handelsskibet med kanoner, som er skjult, så prøver de på at lokke tyske ubåde til at angribe. Når de så dukker op til overfladen, ja, så retter man kanonen imod dem, bang, og så er det ned for at sove sammen med fiskene. Og det får tyskerne til at indføre det, som man, de kalder den uindskrænkede ubådskrig. Det vil sige, at man indfører sådan en zone ud for de britiske øer, og her sikrer man så et hvert skib uden varsel. Det synes britterne selvfølgelig er en lumsk måde at føre krig på. Og det er det jo sådan set også. Men i krig og kærlighed, der gælder alle knep. Vi har faktisk et par vaskeægte krigshelte i Sønderjylland. Begge er ubådskaptajner, men den mest kendte er jo nok Max Valentiner. Han var født i Tønder, men voksede op her i Sønderborg. Han var den tredje mest succesfulde tyske ubådskaptajn, med ikke færre end 150 sænkede skibe, med en samlet tonnage på 300 tons. Det gav ham den højeste militære udmærkelse, en tysk officer kunne få, Pour le Mérite. Der er kun to sønderjyder, der har fået Pour le Mérite. De var begge to ubådskaptajner, og de var begge to fra Sønderborg. Den anden hedder Robert Morath. Og tableau, mine damer og herrer, lige i udstillingen herinde ved siden af, der kan man se Max Valentiners originale Pour le Mérite. Vi har lånt den fra en samler, og det er så en af de genstande, jeg virkelig vil ønske var vores egen. Ja, Max Valentiner, han får et æresborgerskab her i Sønderborg. Man er ret stolt af ham. Det var han vældig glad for, men da Sønderborg så efter genforeningen ville fratage ham æresborgerskabet, altså da byen var blevet dansk, så synes man ligesom, at nu var han ligesom ikke nogen helt mere, og det har danskerne måske nok aldrig rigtig synes, han var. Så vil de tage æresborgerskabet fra ham igen, og så bliver han sur og vender byen ryggen. Men hvis man vil se Max Valentiners originale æresborgerbrev, så skal man bevæge sig op på Rønhave Plads til vores gode kolleger på Deutsches Museum Nordschleswig, hvor den er udstillet. Det er vores, men det tager sig så godt ud deroppe i deres fine udstillinger, at jeg ikke nændede at tage det hjem, da vi skulle lave udstillingen her. Nu vi havde også rigeligt med genstande. Den her praksis med helt uvarslet at sænke skibe gjorde Max Valentiner til genstand for anklager om krigsforbrydelser efter krigen, men der blev aldrig rejst en sag imod ham. Det var britterne, der beherskede verdenshavene på næsten alle områder. På næsten alle områder var de tyskerne overlegne, men også kun næsten, for tyskerne havde nemlig luftskibe. Og hvordan kunne de overvåge, hvor britterne sejlede rundt og foretog sig i Nordsøen, så de kunne undgå
at løbe ind i overlegne britiske styrker. I februar 1915 blev to luftskibe sendt ud for at rekognoscere, og de skulle se, om kysten var klar for en meget mærkelig ekspedition. Det var det tyske forsøg på at snige forsyninger forbi den britiske blokade og ned til SMS Königsberg, som jeg fortalte om før, som var fanget i Rufiji-flodens delta. Det var det sidste af de, efter Dresdens sænkning, var det det sidste af de tyske krydsere, der var tilbage på verdenshavene, hvis man ellers skal kalde Rufiji-floden det. Det skib, der blev sendt afsted, havde navnet SS Kronborg, og det var et meget mærkeligt skib. Det var kamufleret som et dansk handelsskib, det havde Dannebrogsflag med, der var portrætter af kongeparet i kaptajnens kahyt, og det var udstyret med en håndplukket besætning af dansktalende sønderjyder. De ved ikke, hvad opgaven gik ud på. Det fik de først at vide, da de var langt ude i Rumsø. Der er flere sønderjyder, der har beskrevet turen. De mest kendte er jo nok Niels Kock, og så Anker Nissen fra Haderslev, Niels Kock fra Kajnes. Anker Nissen, han blev senere direktør for Sydbank. Vi har jo navnene på Kronborgs besætning, og vi kan se, at cirka halvdelen af dem er fra den genforenede del af Sønderjylland, altså Nordslesvig. Og de to luftskibe, der blev sendt ud for at se, om kysten var klar, nåede aldrig hjem igen. Luftskibene var primitive i 1915. De løb ind i en storm på tilbagevejen, og så forsøgte de at nå frem til luftskibsbasen i Tønder, som næsten var bygget færdig, men det lykkedes ikke. Den ene gik ned på Børsmose Strand og blev blæst ud over Nordsøen, og den anden gik ned på Fanø. Vi har faktisk i samlingerne dele af aluminiumkonstruktionen fra L3. Den kan man også se ude i udstillingen. Efter en nervepirrende rejse nåede SS Kronborg sit mål. Eller næsten. Lige ind under kysten blev de opdaget af britiske krydsere, der sænkede det. Men det lykkedes besætningen at redde sig i land og redde store dele af lasten. De kom dog ikke til at gå til Königsberg, men de kom i stedet til at gøre nytte for de tyske kolonitropper under general von Lettow Forbeck. Sønderjyderne blev indrulleret i hæren. Mange af dem blev underofficerer. Vi skal nu se, det her foto har jeg fået her for ganske nylig, hvor det viser, hvordan det her sænkede skib, de er i gang med at tømme lasten. Og da jeg viste det til Tom Buk-Swienty, så sagde han, det var da også satans. Det skulle han da bare lige have kendt, da han skrev sin bog. Men vi har først fået det efter. Det var mig, der satte ham i gang med bogen i sin tid, så det er ikke noget, jeg har holdt tilbage for ham. Nå ja, de her sønderjyder blev indrulleret i kolonihæren. Mange af dem blev underofficerer. Og det er også baggrund for, at de tyske kolonitropper i Tysk Østafrika formentlig er den tyske hærenhed i hele den tyske hær, hvor der er forholdsvis flest sønderjyder. Det er jo ikke, fordi der er mange fra Kronborgen, 30 stykker, som sagt, ikke? Og så kommer der et andet forsyningsskib, Marie, med et tilsvarende antal. De oplever de mest utrolige ting lige indtil krigen slutter, og mange af dem havner i krigsfangenskab i Egypten. Ser dem her, poserer. Det er formentlig bagtippet hos en fotograf i Kairo, kunne jeg forestille mig, ikke? Men pyramider og sphinx er der jo. Hvis man har lyst til at læse mere om sønderjyderne i Tysk Østafrika, så kan jeg anbefale Tom Buk-Swientys bog, Safari for Helvede, som udkom i 2022. Man kan købe den nede i museumsbutikken. Vi tager hjem til sønderjyderne igen. Vi slap L3, som ikke nåede hjem til Tønder. Den lydlandede på Fanø. Vi kan se det med Fanø-piger foran. Meget batterisk. Og som jeg tidligere har været inde på, så iværksatte begge krigsførende parter blokadekrig imod hinanden. Tyskerne havde jo før krigen regnet med, at britterne ville iværksætte en nærblokade. Og det var de forberedt på. De havde miner, de havde kystnære ubåde, de havde torpedobåde, de havde meget andet godt. Og så havde de luftskibe til at overvåge det hele. Britterne kunne altså bare komme an. Men britterne er jo ikke dummere end folk er flest. De havde jo nok kunne regne ud, at de seneste års teknologiske og taktiske udvikling havde gjort en nærblokade alt for risikabel, så de iværksatte en fjernblokade i stedet for. Op ved farvandet mellem Skotland og Norge og nede ved kanalen. Og nu var det tyskerne, der pludselig var nødt til at våge sig ud i Nordsøen, hvis de da ville lage med britterne. Og en tysk eskadre, der sejlede ud fra Wilhelmshaven,
og ude i Nordsøen, risikerede jo at blive afskåret fra sine havne og udslettet af en overlegen britisk eskadre. Og derfor galt det om at holde øje med, hvor briterne var. Og derfor anlagde man en luftskibsbase lige nord for Tønder. Den primære opgave var at overvåge Nordsøen. De første luftskibe som L3 og L4 var et primitivt med åbne gondoler, meget beskeden motorkraft som L4, vi ser her. Tænk engang at hænge flere hundrede meter op eller kilometer op i luften, sådan i frit dressur, i sådan en jolle der. Det var ikke noget for mig. Jeg tror ellers godt, at det kunne komme med som ballast, hvis det skulle være. Men. Som sagt, de var ret primitive, men der er ikke noget, der er så befordrende for den menneskelige innovationsevne som krig. Og snart var der en rivende udvikling i gang med både fly og luftskibe. Luftskibene blev stadig større og større, og snart voksede de ud af de to luftskibshaller, der blev bygget i Tønder i 1915. Og i 1916 indviede man derfor en kæmpemæssig dobbelthal med plads til to luftskibe. Hallen var 242 meter lang, 73 meter bred og 44 meter høj. Det vil sige et areal på størrelse med 2,5 fodboldbane. Der var plads til to luftskibe. Så var den så høj, at rundetårn kunne stå ind i den, eller vandtårnet i Tønder, for den sags skyld. Og herfra fløj luftskibet så på rekognoscering over Nordsøen og på bombetogt over Storbritannien. Og briterne var til at begynde med magtesløse. Det var første gang siden Vilhelm Erobreren i 1066, at den britiske flåde ikke var i stand til at holde fjenden borte fra de britiske kyster. Basen i Tønder lå uden for rækkevidde af de britiske fly, så briterne var nødt til at opfinde et helt nyt våben for at komme luftskibsbasen i Tønder til livs. Hangarskibet. Og i juli 1918 blev verdenshistoriens første hangarskibsbaserede luftangreb mod et mål på landjorden iværksat for hangarskibet HMS Furious. Det er to eskadriller Sopwith Camels. I ved godt, det er Nusers favorit flyvemaskine. To eskadriller Sopwith Camels, der lettede fra dækket af fløjene over Tønder. De angreb to bølger, som I ser her. Første bølge er de blå. Angrebet tog tyskerne fuldstændig på sengen, og med brandbomber stak englænderne ild i de to luftskibe, der var parkeret ind i den store hal, og begge udbrændte totalt. Vi har en ret malende beskrivelse af angrebet af kaptajnen for det ene af luftskibene. Han bærer det mundrette navn Horst Julius Ludwig Otto Teusch von Butler Brandenfels. Og han var en af de store krigshelte i 1. verdenskrig. Han er ikke sønderjyde, men han var kaptajn på et af de luftskibe, der var stationeret i Tønder. Vi ser her de udbrændte rester af de to luftskibe. Angrebet på Tønderbasen er den eneste egentlige krigshandling på sønderjysk jord. Derfor synes jeg, at den skulle med en aften som i aften, hvor vi prøver på at komme vidt omkring i verden. Stillehavet, Afrika, Tønder. Hvis man har lyst til at vide mere om den fantastiske historie om luftskibsbasen i Tønder, så kan man købe den her meget fine bog for kun 100 kroner. Det er tæt ved halv pris. Jeg har fundet sønderjyder blandt jordpersonellet på luftskibsbasen i Tønder, men jeg har ikke fundet nogen sønderjyder blandt det flyvende personel. I hvert fald ikke endnu. Altså bortset fra en enkelt, som var fra før, ved Vadehavsøen før, ham kan man jo ikke helt regne med. Det kan man ikke. Til gengæld er der flere sønderjyder i det tyske luftvåben. Og en af dem, det er ham her. Christian Johansen fra Lendemark ved Bylderup-Borg. Han begyndte krigen som almindelig fodsoldat, ja, i fysselig regiment nummer 86 selvfølgelig, men blev taget ud til et andet regiment før den sorte dag, så der var han jo heldig. Og så i 1917 blev han uddannet til pilot, og så deltog han i krigen i luften fra foråret 1918. Han var såkaldt artilleriflyver, det vil sige, at hans job gik først og fremmest ud på at være artilleriets øjne. Jo længere vi kommer ind i krigen, jo mere avanceret bliver
artilleribeskydningen. Artilleriet kan skyde fra dækkede stillinger, som det kan være svært at få has på. For hvis man vil ramme noget, så er det jo vigtigt at vide, hvad man skal sigte efter, og hvor man rammer hen. Så Christian Johansen var pilot i et observationsfly. Med en løjtnant i passagersædet fløj han ind over fjendens linjer, jagttog, hvor granaterne fra deres eget artilleri slog ned og fløj tilbage for at korrigere beskydningen. Ja, i virkeligheden er det jo nøjagtigt det samme, som dronerne gør i Ukraine i dag. De afgiver melding ved blinksignaler, senere også ved radio, og andre gange med en såkaldt Fliegerabwurfwimpel. Så den har vi faktisk i samlingerne. Den er udstillet lige herinde, og den er meget, meget sjælden. Det er sådan en læderpose med et rum med plads til en meddelelse og med nogle ballaststen. Så skriver observatøren, de flyver rundt deroppe sin observation. Nu skyder de for langt der. Det kan jeg se, de skyder lige 100 meter for langt, og de skal lidt længere til højre også. Eller bare nu skriver, og så putter han det på et stykke papir, og så putter han det ned i lederposen. Og så flyver de så tilbage til deres eget artilleri og kaster meddelelsen ned i den her Fliegerabwurfwimpel. Og den har jo den her vimpel på, fordi så skal den være, det reducerer jo hastigheden gennem luften, og så er det nemmere at finde igen. Nå, så retter artilleriet ind, og så flyver de tilbage for at se, om de rammer noget bedre den her gang. Johansen kommer virkelig ud for det, der været under 1. verdenskrig, men det er desværre ikke tid til at komme ind på her. Jeg har så sent som i morges sendt et manuskript til en bog om Christian Johansen til trykkeren. Vi ser her en klade til, hvordan omslaget måske kommer til at se ud. Det var også ham, der kastede Dannebrogsflag ned over Dybbøl ved den store genforeningsfest. Han fløj til Kina i 1929. Han fløj over Atlanten som den første sønderjyde i 1931. Det er en fuldstændig vanvittig historie. Det må I høre en anden god gang. Men vi nærmer os afslutningen på foredraget. I oktober 1918 måtte den tyske hærledelse indse, at krigen var tabt, og man bad de allierede om våbenhvile. Våbenstilstandsbetingelserne blev som bekendt underskrevet i den her togvogn i Kompagnieskoven, og den trådte i kraft den 11.11. kl. 11. Vi ser her en tegning af de involverede, kaptajn Fanzelow, general von Winterfeldt, grev Oberndorf fra Udenrigsministeriet og statssekretær Matthias Erzberger. Og nu sidder I nok og tænker, han skal ikke prøve på at bilde os ind, at nogen af dem i togvognen af sønderjyder. Den skal han godt nok længere ud på landet med. Og det kan jeg selvfølgelig ikke drømme om. Jeg kunne ikke drømme om at binde en historie på ærmen. Men de herrer delegerede spacerede jo ikke til fods over ingenmandsland. De blev kørt i bil. Og chaufføren på en af bilerne var sønderjyde. Nemlig Alfred Albrechtsen fra Rødding. Han var blevet anbefalet, jamen altså, der er sønderjyde over det hele. Han var blevet anbefalet til opgaven af sin underofficer med ordene, der kærl et så kaldt værende hundeschnauze. Altså, fyren er lige så koldblodig som en hundesnude. Man kan høre ham selv fortælle det på Danmarks Radio, på deres hjemmeside. Han blev interviewet til radioen i 1958, der kan man høre ham selv fortælle historien. Det er en af de historier, jeg skal dykke lidt længere ned i, når jeg engang får tid. Jeg har fundet hans beretning så tidligt som interview i Ekstrabladet i 1938, altså 20 år efter begivenhederne. Men det må være muligt at komme tættere på endnu. Jeg har også fundet et foto i en fransk avis af en af chaufførerne. Det kan være Albrechtsen, men det er jo svært at sige med sikkerhed. Albrechtsen fortæller i interviewet, hvordan han kørte forrest i kortegen. Han havde alle de herrer, vi så på tegningen, med i sin bil. Og på et tidspunkt, fortæller Albrechtsen, løb de ind i nogle problemer, og de stoppede bilen, og delegationens leder, Matthias Erzberger, spurgte så Albrechtsen til råds om, hvad det skulle gøre. Og Albrechtsen sagde så, at han syntes, de skulle køre videre. Så det gjorde de. Med det resultat er 1. verdenskrig sluttet. Ellers var den ikke slut endnu. Jeg har sådan lidt en ulden fornemmelse af, at Albrechtsen måske overdriver sin egen rolle en lille smule. Og det kunne jeg godt tænke mig at undersøge noget nærmere. Man kan møde Albrechtsen ude, en af de skuespillere ude i udstillingen er Albrechtsen, der fortæller sin historie. Jeg sagde til instruktøren og skuespilleren, ja, han må godt virke en lille smule utroværdig, så må han overdrive lidt. Og det problem har jeg lige så løst ved at lade ham snakke københavnsk.
Men forhandlet blev der jo i togvognen. Og mens der blev forhandlet i togvognen, udbrød der revolution hjemme i Tyskland. Ikke mindst til Sønderborg fik den jo et ret særpræget forløb. Det er en af mange, mange gode historier, som jeg ikke har med i aften, for den kender I jo også udmærket. Kejseren måtte abdicere og gå i eksil i Nederlandene. Det tyske kejserige ophørte med at eksistere. Tyskland blev republik. Den tyske republik blev udråbt af socialdemokraten Philipp Scheidemann. Det skete på en af de store balkoner på den tyske rigsdag i Berlin. Vi ser her Philipp Scheidemann, der er sprunget op på balustraden for bedre at kunne tale til folkemængden. Den sønderjyske rigsdagsmand H.P. Hansen har fortalt om, hvordan det foregik. Han sad nemlig derude på balkonen og læste avis. Der er en sønderjyde med. Hvor det hele? Han sad ud og læste avis. Og pludselig kom Scheidemann styrtende ud, kiggede sig omkring og sagde, her må det være. Så fik han øje på H.P. Hansen. Han ville springe op på balustraden. Så fik han øje på H.P. Hansen, så siger han sådan noget i retning af. For ikke at dreje det ned, så siger han så, herre opgeordnede Hansen, vil I ikke være så venlige at holde mig i frakkeskryderne, så jeg ikke falder ned, mens jeg udråber den tyske republik? Så der stod sønderjyden H.P. Hansen og holdt godt fast i frakkeskryderne på Scheidemann, så han ikke faldt ned. Der stod en sønderjyde og passede på, at den tyske Weimar-republik ikke snublede i starten. Hvis der nogensinde har været et Forrest Gump-øjeblik i sønderjysk historie, så det her er altså et rigtig godt bud. Nå, og tiden er løbet lidt for mig. Jeg havde altså et par andre gode historier med ærget, men det må I få til en anden god gang. Næste gang er det Kasper Nissen, der skal fortælle om de psykiske krigsskader. Det kan I godt glæde jer til. Han er rigtig, rigtig dygtig, så det skal nok blive spændende. Tak for i aften. Vi er ej ud af spor, for vi kender det ord.
har slet ingen has for den, som tror. Vi er en ud af spor, for vi kender det ord. Det har slet ingen has for den, som tror. Sådan skal den synges.